Helle, lille, le. Hvem er vi? Vi er Krille og Albert. Haha, så er vi der. Nu slapper du. Ja. Lige lidt af, tak. Okay. Okay, tak, I dag, der har vi simpelthen tænkt os at lave en challenge. Tada! Ja. Det er fordi mig og Krille, vi vil simpelthen dyste om, hvem der er bedst af os to. Men jeg er jo bedst. Og nej. Ja. Og Krille, hvordan beviser man, hvem der er bedst af os to? At vi fyrer nogle challenge af. Challenge? Ja, vi fyrer en masse helvedes gode challenge af. Hvem kan gøre tingene hurtigst? Hello. Hej mor. Ja, prøv, vi sidder faktisk lige og filmer, så lad være med at forstyrre. Nu skal han bare klappe dig, ellers så kommer han henover og benene får endefuld, når han kommer næste gang. Det håber vi ikke skal igen, det der. Krilles mor kan ikke lide mig. Men Krille, ikke alt det der. Vi skal se, hvem der er bedst. Hvem er bedst? Albert eller Christian, hvem er bedst? Gassert. Har mester Krille en challenge? Nu skal du høre, Albert. Krille! Men prøv at se, jeg har taget noget tøj med, Albert. Der er... Okay. Krille, du har taget tøj med? Jeg har taget tøj med til os. Og jeg har sådan, så vi skal tage to trøjer på. Hvem er bedst til at tage tøj med? Det er Krille. Vi skal se, hvem der først tager det på. Og vi har to trøjer hver. To trøjer hver, og vi må ikke rejse os. Vi skal blive siddende på stolen, mens vi gør det. Okay. Krille, jeg kan se, det er mine trøjer, du har nakket, men det er... Ja. Hey, du. Lægger du det på bordet? Må vi ikke gøre klar? Nej. Så er det nu, mand. 3, 2, 1. Væk med dig, Krille. Kom. Krille, nu, mand. Nej, vi skal lige være klar. Vi skal være... Vent. Nu. Ja. Krille? Ja? Jeg vandt. Vi ligner sådan et ægte par. Altså, ser vi ikke søde ud? 1-0 til mig. Ja, fordi jeg fik vist ikke helt den her på. Ej, okay. Yes, jeg er den bedste mand. Husk at stemme, det kan du sige, Krille. Men skal vi sige det nu? Okay, vi siger det i kor. Husk at stemme på Alberts vlogs på... Nå. På hvad? Jeg tænkte på guldtuben. Nej, jeg tænkte på, at de skal stemme på, hvem der er bedst af dig og mig. I kan også stemme på Alberts vlog til guldtuben, ja, årets vlogger. Og Novo Plego og det hele. Ja. Krille, det jeg vil sige var, at folk de kan huske at stemme på, hvem der er bedst af mig og Krille nede i kommentaren. Ja, det synes jeg. Kom med det. Yes. Jeg vinder. Lad være. Ej, nu stop. Lad nu være, Krille. Okay, vi skal lige huske, Mark Krille er stadig venner, selvom vi virker ret sure på hinanden. Ja, lad fucking være, Krille. Slap dig lige af. Krille, han havde en rigtig god challenge, hvor at, vi skulle have trøje på. Nu har Danny Dyrlund, Albert her, en god challenge til os. Har du? Ja. Det tror jeg ikke på. Okay, luk lige øjnene, Krille. Så når du åbner dem, så siger jeg start. Og det gælder om at bælle det, jeg har lige her, okay? Er du klar? Den, der bæller det her først, vinder. 3, 2, 1, nu! Kom. Jeg vandt. Hvorfor er der rejer i? Hvad? Krille, prøv at høre. Det skal ikke være nemt for dig. Var der også rejer i din? Ja, jeg drak den bare. Jeg drak mine rejer, Krille. Der var... Så den vandt Albert igen, du. Øv på, Krille. Føj. Krille er dårlig til at tælle. Er du klar på den næste her? Den er endnu bedre. Har sådan en lille ting, som jeg godt kan lide at gøre. Okay. Jeg ved godt, hvad Krille kan lide at gøre. Krille, han elsker at køre Audi. Det har ikke noget med Audi'en at gøre. Nå, okay. Audi kan gøre. Sports Edition. Krille. Hvad? Det er ikke. Det her, det er Mathilde Original, det er ikke Sports Edition. Er det ikke? Nej. Så er kraftedme blevet snydt. Det gider jeg simpelthen ikke. Nej, Krille. Altså, Krille. Kom, Krille, vi skal lige se, hvem der er bedst. Kom lige tilbage så snart. Vi finder lige, hvem der er bedst. Det er stumt. Kom, Krille. Så det går. Det er lige Krille, der... Du skal lige slappe af, Krille. Det er fint. Men så er det nemlig... Okay, du har ikke lavet en challenge. Var det din challenge? Det var min challenge. Okay. Jeg har i hvert fald en bedre challenge end Krille. Eller har jeg? Okay. Kan du se de her basser her? Nej. Basser. Hold lige, Krille. Lav den lige. Også basser, siger jeg. Basser! Ikke bassarm, men basser. Basser. Godt. Krille, jeg har en masse vindruer her, og vi skal spise 10. Og den, der gør det hurtigst, vinder. Der er 10. Men så skal jeg også bruge 10. Krille, lad. Du skal holde dem ordentligt. 1, 2, 3. Og nu på tysk. 4. 5. Og nu på fransk. Au revoir. Bonjour. Au revoir. Yes, der er 10 der. 1, 2, 3. Der er kun 9. De har kraftedme snydt mig i butik. Flere. Godt. Krille, og det er en af gangen. Er vi enige om det?
Ja. Krille har simpelthen taget team på rækker. Vi skal lige være klar. Jeg synes, vi skal have noget spændingsmusik. Ja, det er fedt det der. Nej, men ikke den der. Det er for klat. Nå, okay. Ja, det er den der. Det er. Round number 3. Er du... Okay. Du... Ja. Yes! Så er vi klar. Hvem er klar? Jeg er klar. Eller din far. Boom! Kom, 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 kom. 1, 2, 3, nu! Nu skal jeg snuppe dem. Jeg tager det af mit vindue. Her ved. Ha, sagde jeg bare. Hov, hov Albert. Hvad var det, jeg hørte der? Var det nederlag? Albert, hvad laver du? Jeg har lige efter dig, Krille. Creepy, creepy. Skal vi ikke tage til Masaribi? Er der et land, der hedder Masaribi? Jeg aner det ikke. Nå. Så ser det ud til, at det er min tur. Igen. Igen. Yeah. Okay, ja, jeg er klar. Ja. Yeah. Hallo. Kom med dem, Krille. Vi skal spise en halv lime hver. Det bliver surt. Surt shit, mand. Jeg troede aldrig, jeg skulle gøre det her. Ja, Krille har lige taget en brækspand med. Skide godt, Krille. Tak for det. Jeg skal sluge dig der. Ej, vi skal tyldes. Og sluges. Fuck it. Nej, fuck, det bliver surt, Krille. Okay. Krille, du tænder ned, du tænder ned. 3, 2, 1, kør. Hvad er Albert? Var det et 2-2, jeg kunne høre der? Fandme sur, mand. Øv! Men hey, jeg vil faktisk begynde på en ny ting her på kanalen. Albert. Albert, det er Albert. Jeg vil hver gang jeg laver en challenge, tage et billede ind af en fod. Og det kan være din fod. Det kan være din fod. Det kan være min fod. Fedt. Så hvis du simpelthen gerne vil vise din fod her på kanalen, så skal du hashtag... Alberts fod. Alberts fod. Og lægge det op på Instagram. Lige nu tager vi bare en random fod herop. Haha, det er et, vi har fundet på Google. Det er min fod. Nå, hvorfor er din fod på Google? Jeg er fodmodel, Albert. Okay. Nå, okay. Så læg det på Instagram og hashtag Alberts fod. Alberts fod. Ja. Yeah. Krille, hvad er stillingen? Der er 2-2, ikke? Okay, 2-2. Jakob 2-2. Ah, det er der nok ikke nogen af jer, der har set. Ja. Det har jeg da set. Har du? Ja, selvfølgelig har jeg set det. Ja. Godt. Krille, næste challenge er simpelthen, vi skal skrive en besked til hinanden. Hvor vi skriver, hej, hvad laver du? Og den, der skriver den første, vinder. Krille, er du klar? Hej, hvad? Du har allerede gønt på, du gønt på mig. 3, 2, 1, nu. Nej, vi er ikke gået ind endnu. Ja, vi er færdig. Ej, den bombede først op på din skærm, nu er den kommet på min. Haha. Ej, okay. Prøv lige at se det her. Jeg har gjort mig tid til at lave en fin lille smiley. Og jeg har lavet komma og alt muligt. Ja, ja. Okay, okay. Krille, det der, det var simpelthen min sidste challenge. Jeg tror, den Nej, jeg skulle ikke. Okay, Krille, det der, det kan ikke gå. Det står 3-2. Vi laver fandme lige en sidste challenge, hvor vi skal ud og klatre et træ. Og den, der kommer først op af træet, har vundet. Klatre et træ? Lad os gå ud og gøre det. Kom. Okay, jeg tror bare, jeg følger med. Hej, så er det nu, Krille. Kom. Hvem starter? Det gør jeg. Du skal op og røre toppen. Nu! Der. Yes. Det var på 7 sekunder, Krille. Ja, Albert. Den slår du aldrig. Albert, er du klar? Jeg er klar. Her, tag den. Jeg gør det bedre end Krille. 3, 2, 1. Ja! Yeah! Jeg kommer ned nu, Krille. Jeg slog den. Albert, det blev altså på 15 sekunder. Satans, mand. Du er en taber. Ha, du er en taber. Øv. Så fandt vi... Altså, vi er nødt til at lave... Det kan ikke passe. Krille er ikke den bedste. Det ved jeg godt. Det står 4-2 til mig. Ja, er det ikke en problem? Hvis I gerne vil se ind til challenge, som mig og Krille laver, så like den her video, hvis den får over 7.000 likes. 7.000? Ja. Så laver mig og Krille en ny video. Vi laver lige en revanche, fordi det kan ikke gå det her. Jeg er lige så god. Og så laver vi næste challenge næste gang. Så husk også at skrive ned i kommentaren, hvilken challenge I gerne vil se, vi laver. Krille! Selvom du blev den bedste nu, var det sgu da hyggeligt. Ja. Ja. Og ved du hvad, venner? Det har været alt for hyggeligt. Hyggeligt? Det var bare så hyggeligt at være med i denne her video. Hvis I har nydt den her video, så abonner, fordi der kommer mange flere her på Alberts Vlogs. Ja. Det er uden Anton, men det er nice.
Anton er også med i nogle af dem, er han ikke? Anton er også med i nogle af dem. Ja. Men ved I hvad? Like. Tak fordi I er med. Husk at følge mig på Instagram. Abadyrlund. Snapchat. Abadyr. Instagram. Mr. Krille. Snapchat. Ja, ja, ja. Okay. Men vi ses. Hej. Vi ses. Hej. Kæft, hvor var det øvet, du valgte, mand. Vi er nødt til at lave en ommer. Nej, Albert. Prøv at, jeg har vundet jo.